Ja, tusind tak for invitationen til at komme her og tale. Og det jeg skal snakke hen over, det er, øh, hvis man sammenligner Danmark og Sverige, jamen så er der jo mange flere ældre på arbejdsmarkedet i Sverige, end der er i Danmark. Og det er det, jeg vil forsøge, at, hvordan kan det være? Det er noget af det, jeg vil forsøge at give uh, nogle forklaringer på. Men det jeg vil indlede med, det er at sige, at uh, jamen, noget der jo er i talesats i Danmark, her i senmoderniteten, det er jo, at uh, arbejdsudbydet det skal øges. Og derfor så skal flere ældre fastholdes på arbejdsmarkedet og der er jo en masse gode grunde til at flere ældre skal fastholdes på arbejdsmarkedet. Der er nogle samfundsøkonomiske fordele, alt andet lige, så bliver der flere forsørgere, færre der skal forsørges. Det er en fordel for arbejdsmarkedet, virksomhederne, fordi flere ældre på arbejdsmarkedet modvirker arbejdskraftmangel og det er for mange også en fordel for det enkelte individ, fordi i stigende grad er arbejdet, det sted, hvor man, ens identitetsdannelse finder sted, det er der mulighederne for at realisere sig selv finder sted, og det at være sat uden for arbejdsmarkedet, det kan underminere selvværdet og selvfølelsen, det er noget, jeg kommer tilbage til. Og derfor er spørgsmålet, hvordan kan man fastholde flere ældre på arbejdsmarkedet, men vel at mærke på en socialt bæredygtig måde, sådan at folk, der ikke kan vil eller ønsker at være på arbejdsmarkedet, ikke tvinges til det. Så øh, det, der altså er spørgsmålet, det er, hvordan kan man fastholde flere på, på arbejdsmarkedet på en socialt bæredygtig måde? Og der vil jeg forsøge at sammenligne Danmark og Sverige. Øh, og den måde, som jeg så har organiseret mit oplæg på, det er, at jeg vil i første omgang sådan trække nogle, jeg ved ikke, begrebsmæssige eller teoretiske linjer op der handler om, hvordan kan det være, at folk de forlader arbejdsmarkedet? Der er forskellige årsager til, altså alle forlader ikke arbejdsmarkedet af samme grund. Der er forskellige årsager til, at forskellige individer forlader arbejdsmarkedet. Og derfor, hvad er motiverne bag den tidlige tilbagetrækning? Det er jo vigtigt også at kende motiverne bag den tidlige tilbagetrækning, for at vi kan modvirke, at den tidlige tilbagetrækning finder sted. Hvis vi ikke kender noget til motiverne, så ved vi heller ikke, hvordan vi kan modvirke det. Så derfor er spørgsmålet, hvad er motiverne til bagtrækningen, tilbage, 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 men der er jo også nogen, der bliver på arbejdsmarkedet, og derfor er også spørgsmålet, hvordan kan det være, at der er nogen, der bliver, og hvor, øh, der er nogen, der trækker sig tilbage, hvad er årsagen til det, og der er nogen, der bliver, hvad kan årsagerne være til det, og hvordan kan det så øh, på en eller anden måde reguleres. Derfra, altså øh, det her med øh, de her begrebsudredninger, eller hvad man vil, Jamen, skal så fungere som en ramme for min sammenligning mellem Danmark og Sverige, hvor det jeg vil gøre det er, at jeg vil forsøge at forklare, hvorfor svenskerne trækker sig langt senere tilbage fra arbejdsmarkedet end Danmark. Og med afsæt i den diskussion, der vil jeg introducere en en såkaldt workability model, der er der er udviklet af den finske socialpsykolog Johan Ilmarin. Men øh, jeg vil kaste mig ud i spørgsmål 1, altså der, er, der handler om, hvad er motiverne til, at folk de trækker sig tilbage fra arbejdsmarkedet. Og øh, ofte i litteraturen, der skældner man mellem tre årsager til, at folk de forlader arbejdsmarkedet tidligt. Der er nogen, der puffes ud. Øh, der er nogen, der lokkes ud af økonomiske indtil. Altså dem, der puffes ud, det kan jo være på grund af dårligt helbred, det kan være på grund af arbejdsløshed. Der er nogen, der lokkes ud, fordi det bedre kan betale sig at gå og dangdere dem derhjemme end at arbejde. Og endelig er der nogen, der hopper ud. Hvad de her tre ting de går mere specifikt ud på, det vender jeg lige tilbage. Afhængig af, om man bliver puffet ud, om man lader sig lokke ud, eller man hopper ud, så har det forskellige effekter. Det vil jeg også kort redegør for. Og, inden, og derefter der vil jeg så gå over til at diskutere kort, hvordan kan det være, at der er nogen, der bliver på arbejdsmarkedet, og der vil jeg introducere begreberne stag og stok. Altså, der er nogen, der bliver fastlåst på, arbej bliver på arbejdsmarkedet, fordi de er fastlåst på arbejdsmarkedet, og der er andre, der bliver der, de stager, fordi det er sjovt at være der. De, altså, de kunne ikke forestille sig et, et liv uden arbejde. Hvad er så årsagerne og effekter af den tidlige tilbagetrækning? Jo, jeg har skældnet mellem de her push, pull og jump faktorer. Og det man kan sige omkring push, det er jo, at man puffes ud af arbejdsmarkedet, hvis man ikke længere er i stand til at være der, på grund af nedslidning, dårlig helbred, man bliver arbejdsløs, og vi ved også, at folk op i alderen, når de først bliver arbejds deres risiko for at blive arbejdsløse er ikke større end yngre aldersgrupper, men når de først bliver arbejdsløse, så er det næsten umuligt at få et nyt job. Og det, der karakteriserer dem, der på den måde puffes ud, det er, at de orienterer sig mod arbejdsmarkedet, og derfor er tilbagetrækningen den er ufrivillig. Det, man tvinges til, det er at forlade sin rolle som lønmodtager, og det, man risikerer, når man bliver puffet ud, det er jo, at man havner i en økonomisk, social og politisk marginalisering. Man taber sit medborgerskab, og som led i det, der kan man få en lav selvagtelse. Man bliver ikke fuldgyldig del af samfundet. Dem, der især er udsat for det her, det er førtidspensionister. Altså, der er en stor stigmatisering blandt førtidspensionister. Det, øh, førtidspensionister rapporterer, det er, at de oplever, at andre mennesker ser ned på dem, og de oplever at de har en lav grad af selvfølelse og det her self-esteem. Så altså der er nogen der puffes ud ufrivilligt, de tvinges til at forlade deres rolle på arbejdsmarkedet og det giver de her risici for økonomisk, social og politisk marginalisering. Der er nogle andre de reagerer på de økonomiske incitamenter, øh, pensionsordninger og så videre. Og dem, der reagerer på de her, jamen for dem, der er tilbagetrækningen frivillig. Altså det er et frit valg, om man forlader arbejdsmarkedet, eller om man ikke forlader arbejdsmarkedet. Men hvis man kigger på dem, der forlader arbejdsmarkedet frivilligt, så er der i hvert fald, som, som følge af øh, øh, pensionssystemer, efterlønsordningen, hvad ved jeg, jamen så er der i hvert fald to øh, typer tilbagetrækning. Den ene type, det er sådan en mere økonomisk orienteret forklaring, der handler om den økonomiske rationalitet. Det kan bedre betale sig for mig at forlade arbejdsmarkedet end at arbejde, og derigennem der er den rationelle kalkulerende aktør vil vælge at trække sig tilbage frem for at blive på arbejdsmarkedet. Så derigennem, der er det, der er det, hvad skal vi sige, efterlønsordningens eller pensionssystemernes kvalitet, der, der gør, om folk de trækker sig tilbage eller om de bliver. Men der er også nogen, der, der på en eller anden måde bare automatisk reagerer på de symbolske signaler, der ligger i hvad hedder det. For eksempel det her med, at. Nu er den på vej op, men tidligere der var folkepensionsalderen 65, Eftermiddagsalderen var 60, ikke? og så reagerer man på en eller anden måde refleksagtigt på det, øh, og der er nogle normer på arbejdspladsen, om at man forlader arbejdsmarkedet, når man fylder 65, eller man, når man er 60, eller, eller hvad ved jeg. Ikke? Så det er nogle, en mere sociologisk hvad skal vi sige, forklaring, i altså der er forankret i normer, regler og øh, kotymer. man skifter også en rolle her, men øh, effekterne er det, er lidt afhængige af, altså der er nogen, altså de sætter sig hen og vegeterer, af, bliver afkoblet samfundet, mens der er andre, jamen de, de, de fortsætter et aktivt liv, for eksempel ved at gå ind i frivilligt arbejde, hvad ved jeg. Og, øh, men i hvert fald, det er medborgerskabet, det er rettighederne og pligterne, der bet betinger, den måde, man så at sige handler på. Man følger nogle regler, ikke? Man, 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 følger nogle normer, og man følger nogle økonomiske incitamenter. Endelig så er der jump, og jump det er sådan et mere frivilligt, det er også frivilligt, men det er ikke baseret på sådan nogle økonomiske rationaliteter eller normer. Det er i højere grad baseret på refleksivitet, som handler om, at man når et tidspunkt i sit liv, hvor man måske har lyst til at prøve noget helt andet. Man vil til at være forfatter, man vil til at være, hvad ved jeg, rejse jorden rundt, altså realisere sit liv på nogle nye måder. Og det, den måde, som det finansieres på, det er, at man sælger, man realiserer friværdien i sin bolig, eller hvad man gør, og så sejler man jorden rundt, og hvad hedder det... Og, og, og det man kan sige her, det er jo, at det ikke er ikke velfærdssystemerne som sådan, der betinger, om man trækker sig eller om man ikke trækker sig. Det er simpelthen, at det er en refleksivitet, det er lysten, det er lysten til at realisere sig selv på nogle nye måder, blive kunstmaler, hvad ved jeg. Og hvad hedder det, når man så trækker sig? Jamen så træder man ind i en ny rolle, man kommer ind i nogle nye former for integration ikke. og... Øh, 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 og, og det man forsøger, det er på en eller anden måde at finde sine egne, sine egne stier, og, og altså man, man betræder ubetrådte stier, når man trækker sig tilbage øh, i forbindelse med, altså gennem det, det her refleksive tilvalg. Jeg har lavet nogle undersøgelser, hvor vi så har spurgt til danskerne, øh, hvad, hvad var så årsagen til, at du forlod arbejdsmarkedet? 50% siger, at de, de hoppede ud, øh, nogle, der hopper ud, det er for eksempel, altså det, det, der jump, noget, altså noget, der også ligger i jump, det er sådan noget, at man vil være mere sammen med børnebørnene, man, man vil være mere sammen med sin mand, der er pensionist, og så er blevet pensionist osv. Pull er der 49 procent, der siger, at de, er, altså de har været, altså, de, øh, ja, øh, så, øh, kan forklare deres tilbagetrækning ud for sådan nogle pull-argumenter, og 41 procent siger, at de er pushet ud. Og hvad hedder det? De her forskellige forklaringer, de ligger jo så også op til, hvad kan man egentlig gøre? Fordi det, man kan sige, det er jo push af en funktion af nogle strukturelle træk ved det markedsøkonomiske system. Vi skal have ændret det markedsøkonomiske system, hvis vi skal have folk til at holde op med at trække sig tilbage på arbejdsmarkedet, som en funktion af push. Pull kan vi klare ved at regulere lidt på pensionssystemerne, hvorimod jump, jamen der er ikke rigtig ret meget at gøre ved det. Og derfor kan man også... Spørg med afsæt i denne her fordeling, hvor mange er der egentlig vundet ved, at man for eksempel regulerer denne her efterlønsordning så kraftigt. Det kan vi diskutere bagefter. Hvorfor bliver folk på arbejdsmarkedet? Jo, jamen altså, der er stag- og stokforklaringer. Og stagforklaringer siger, at ældre de bliver på arbejdsmarkedet, fordi det er attraktivt. Man har et godt arbejdsmiljø. Det er interessant. Man har et interessant arbejde. Man har en god relation til sin ledelse. Man har en god relation til sine kollegaer. Det er lysten, der driver værket. Hvorimod stokforklaringer refererer til, at ældre ikke har råd til at forlade arbejdsmarkedet. Uanset hvordan man stiller det, så er for eksempel øh, efterlønsordningen ikke en forsørgelsesordning, der giver adgang til et liv i sus og dus. Altså det er jo ikke ret mange penge, man i virkeligheden får som efterlønner. Og derfor kan det være høje faste leveomkostninger der gør at øh, man bliver eller at øh, for mange enlige føler sig fastlåst på arbejdsmarkedet fordi de ikke øh, altså deres primære sociale kontakter imødekommes øh, på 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 arbejdspladsen og derfor er de bange for at blive socialt isoleret hvis de forlader arbejdsmarkedet. Hvordan kan det her så reguleres? Altså det vi kan se, det er jo efterlønnere, Antallet af efterlønsmodtagere er faldet dramatisk de sidste 15 år. Mellem 2000 og 2014 der blev udnyttelsesgraden blandt, øh, i forhold til efterlønsordningen faldt fra 72 til 51 procent. Det var ret dramatisk. Og antallet på efterløn det faldt fra 191.000 til 103. Det går den rigtige vej altså, men hvorfor gør det det? Er det de økonomiske incitamenter? Det er det næppe, fordi vi fik godt nok en efterlønsreform i 1999, men efterfølgende har vi så fået en i 2006 og i 2011. Men den vi fik i 2006, den skulle jo først have været virksom fra 2019, og den vi fik i 2011 var først virksom fra 2014. Så det er ikke denne her manipulation med de økonomiske incitamenter, der i særlig grad faktisk kan forklare de her forandringer i efterlønsordningen. Det, jeg mener, der har spillet en meget større uh, rolle. Det har været de diskurser, der fandt sted op igennem nullerne, hvor uh, selve det her med, at uh, uh, Altså, hvor Claus Hjort Frederiksen han investerer en masse politisk kapital i at rejse rundt i Danmark og forklare, at grey is beautiful. Ikke? Altså, det er godt for virks det, det, er virks altså, hvad hedder det? det, er godt for bundlinjen, ikke? og det er godt for synergierne på virksomhederne, at, at de fastholder flere ældre på arbejdsmarkedet. Og de her diskurser bidrager også til at forandre identiteter og individers dispositioner. Ikke? Altså når man får at vide, your country needs you, jamen, så begynder man også at tænke måske på nogle nye måder. Og det, de her nogle nye måder at snakke om om, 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 om seniorer på, de har så også skabt nogle nye forventninger blandt seniorer, som så desværre ikke altid indfris, fordi det vi jo har set, det er, at klager over uberettigede afskedelser blandt ældre er steget raketagtigt i lige øh, ligebehandlingsnævnet. Ikke? Så, øh, men altså, jeg tror, at de her diskurser havde stor betydning. Jeg tror også, det havde betydning, at økonomiens organiseringsformer har ændret sig. Kvalifikationsstrukturen har ændret sig. Der er flere helt ufaglærte. Altså, og en af de væsentligste prediktorer for, hvornår man trækker sig tilbage fra arbejdsmarkedet, det er uddannelse. Vi har set ændringer i virksomhedernes fleksibilitet. Vi er gået fra numerisk til funktionel fleksibilitet. Og ganske mange virksomheder er begyndt at indføre seniorpolitikker. Og derigennem der er arbejdsgivernes rolle jo meget afgørende for, hvad hedder det? I virkeligheden er det måske ikke så meget det enkelte individ, der, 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 der bestemmer, om man trækker sig tilbage eller om man ikke trækker sig tilbage. Det er måske i højere grad arbejdsgivernes hvad hedder det, måde at regulere arbejdsstyrken på, der har betydning. I forhold til arbejdsgivernes rolle, der må man sige, at Efterlønsordningen, den er jo et ambivalent gode. Jo, altså, jo længere væk man er fra den, jo mere guld og grønne skove den. Ikke? Altså, folk, der er langt væk fra den, synes, det er en fantastisk ordning, men jo tættere på man kommer, jo mere usikker bliver man. Er det noget for mig, det her? Ikke? Netop fordi det er jo ikke et liv på su, i sus og dus, den for eksempel giver op til, lever op til. Og derfor så er det sådan et ambivalent gåde, jo tættere på du kommer, jo mere usikker bliver du. Du kommer lidt ud af balance, og når man er lidt ud af balance, skal man bare have et lille puff i den ene eller den anden retning for at sige, okay, jeg bliver, ikke? Hvorimod, hvis man får et lille puff i den anden retning, jamen så skynder man sig at gå, fordi det er mere værdigt selv at forlade arbejdsmarkedet. Og hvad hedder det? Det vi jo har spurgt så, ikke, det er, vi har kigget blandt folk, der er gået på efterløn, og folk, der er blevet i arbejde efter 60-årsalderen. Og det viser sig, at kun 20% af dem, der er gået på efterløn, oplevede, at deres arbejdsplads gjorde noget for at fastholde dem på arbejdsmarkedet. Hvorimod 80% af de 60-64-årige, der er i beskæftigelse, oplevede, at arbejdspladsen gjorde noget for at fastholde dem på arbejdsmarkedet. Og det peger jo hen i retning af, at virksomhedernes rolle her er meget vigtig. Det er meget, meget vigtigt, at arbejdsgiverne gør noget for os. Og det er jo i virkeligheden super banalt. Altså, hvis, hvis der er en, der nærmer sig 60, eller nu er det til, eller hvor meget det nu er, man, hvornår man kan få efterløn. Hvis arbejdsgiveren går hen til hr. Jensen og siger, Åh, nu har du snart ret til efterløn, du forlader os forhåbentlig ikke, fordi vi kan ikke undvære dig, vi kan ikke undvære dine kvalifikationer, vi kan ikke undvære øh, øh, din empati og din, øh, din evne til at træne de unge nye op, så det bliver en katastrofe for virksomheden. Nej, men jeg går, siger han så. Nej, men altså, vi må kunne finde ud af noget. Nu går jeg på knæ, ikke? og så beder jeg dig om, kan du ikke bare komme så på halvtid, eller hvad ved jeg. Og det, det vil jo så ende med selvfølgelig, at den ældre bliver selvfølgelig på arbejdsmarkedet et år, eller to eller tre længere, hvis arbejdsgiveren virkelig gør noget. Gør arbejdsgiverne noget? Ikke ret meget. Altså 56 procent af danske arbejdsgiver siger, at de hen over de sidste to år aldrig har gjort noget for at få folk over 50 år til at udsætte deres tilbagetrækningsalder. 2 procent har gjort det ofte. Så altså arbejdsgiverne bør gøre noget mere. Danmark, Sverige. Hvis vi kigger på den gennem, altså, ja, hvis vi kigger på den gennemsnitlige tilbagetrækningsalder i 2009, så kan vi se, at danske mænd trak sig, og danske kvinder for den sags skyld trak sig langs sig langt øh, tidligere tilbage fra arbejdsmarkedet end i Sverige. Og øh, op til den der 2011-reform, der sagde regeringen så i pjesen Vi kan ikke låne os til velfærd, at beskæftigelsen blandt de 60-64 år i Danmark er væsentligt lavere end i Sverige og Norge hvilket skal ses i lyset af, at Sverige og Norge ikke har en efterlønsordning. Ikke? Og der mener jeg i de her formuleringer, det kan godt være, at jeg overfortolker det, men at efterlønsordningen er den væsentligste drivkraft til, at folk de forlader arbejdsmarkedet. Det vil sige, at det er incitamenttænkningen og incitamentstyringen, der har været organiserende for blandt andet 2006 og 2011 reformen. Og det har jo været helt i overensstemmelse med Velfærdskommissionens rapporter, diverse rapporter fra CEPOS, og, men det strider lidt mod 2006-reformen, hvor man jo faktisk lagde op til, at der skulle gøres noget med arbejdsmiljøet. Der blev bare aldrig rigtig gjort noget, eller det er ikke rigtig blevet evalueret, hvad der egentlig blev gjort, eller evalueringen er i hvert fald ikke publiceret og øh, kommet ud øh, endnu. Men øh, er det sandt, at det er udelukkende af Her har jeg opstillet nogle faktorer, der betænker, om vi har høje eller lave beskæftigelsesrater blandt øh, seniorerne. Og det, man kan sige, det er, hvis vi sammenligner Danmark og Sverige, er det muligt at trække sig tidligt tilbage fra arbejdsmarkedet i Danmark og Sverige? Ja, det er det. Men det, man kan, altså, vi har bare en særlig efterlønsordning, der fungerer ved siden af pensionssystemet, hvorimod efterlønsordningen og pensionssystemet er integreret i det svenske system. Så altså, i Sverige, der kan man gå, når man er 50, på, det, på dele af det private arbejdsmarked, når man er 59, så... Så, så, så der er ingen forskelle. Altså man har en efterlønsordning, selvom det så hedder noget forskelligt i de to lande. Er der incitamenter til at udskyde tilbagetrækningen i de her forskellige pensionssystemer? Det er der i høj grad i Sverige, fordi det svenske pensionssystem er opbygget efter sådan en præstationsmodel. Jo flere år du bliver på arbejdsmarkedet, og jo flere penge du har tjent, jo højere bliver din pension. Så der er et incitament til at udskyde tilbagetrækningen, hvis man ønsker en høj pension. Men det er jo ikke alle, der ønsker det. For eksempel dem, der hopper ud, er parat til for eksempel at gå ned i levestandard og leveniveau, fordi det giver andre kvaliteter. Hvad hedder det... I Danmark er incitamenterne til at udskyde, øh, hvad hedder det, øh, sin tilbagetrækning mindre, men de er voksne efterhånden som over de overenskomstbaserede pensioner bliver meget dominerende på arbejdsmarkedet. Noget andet der spiller ind, det er jo hvordan ser helbredstilstanden ud i befolkningen? Den er relativt god i Danmark, den er relativt dårlig i Sverige. Hvordan ja, omvendt? Ja. ja, den er den er relativt god i Sverige og dårlig. Og en måde, man kan måle det på, det er jo altså, hvad er life expectancy? Hvad er, hvad, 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 hvad gennem, hvad, hvad er den gennemsnitlige levealder? Jamen den er 83 år i Sverige, og den er 79,5 år i Danmark. Og man dør jo ikke, hvis man er sund og rask. Det her, det er jo virkelig mange år. Altså danskerne er bagefter ikke. Og hvad hedder det? En af årsagerne til, at hvad hedder det, danskerne er langt bagefter, det er jo fordi blandt andet, at helbredstilstanden i øh, befolkningen er stimuleret i Sverige gennem sund levevis. Vi har foragteligt snakket om forbudssværge i mange år. Ikke? Det er ved at, selve det der forbudssværge er ved at blive tonet lidt ned med deres systembolager og, og ryge, rygepolitikker og alt sådan noget. Vi er ved at komme lidt efter det. Så men, men, jo sundere, altså pointen er, jo sundere og raskere du er, jo længere tid har du jo i stand til at blive på arbejdsmarkedet. Altså, så det der med at trække sig tilbage sent eller tidligt, har noget med helbredstilstanden at gøre. Så hvis man har en befolkning, der er sund og rask, jamen, så kan de jo blive længere tid på arbejdsmarkedet, end de kan, hvis befolkningen går og skrænder. Man stimulerer sund levevis, og man har et bedre arbejdsmiljø. Man gør i Sverige en stor indsats for at sikre arbejdsmiljøet. Og det, ser jo blandt, det kommer blandt andet til udtryk ved, at man har langt færre øh, arbejdsulykker med dødelig udgang i Sverige, end man har i Danmark. Per 100.000 øh, på arbejdsmarkedet, jamen der ligger frekvensen på 1,51 i Sverige, men den ligger på 2 i Danmark. Og det er selvom man i Sverige har en hårde, altså et hårdt arbejde, i form man har en kæmpe skovindustri, man har minedrift osv. osv. der er på mange måder er farligere. Ikke? Øh, uddannet svenskerne er bedre, meget bedre uddannet end danskerne. Altså, og vi ved, at øh, hvad hedder det, øh, årsendt, altså, det her, jeg nævnte også før, ikke, er en vigtig prediktor for, hvornår man trækker sig tilbage fra arbejdsmarkedet. Det er uddannelsesniveau. Jo højere uddannet du er, jo senere trækker du dig tilbage. Og svenskerne er faktisk bedre, meget mere veluddannede end danskerne. Og det ser vi for eksempel her. Andelen af 55-64-årige uden en erhvervsuddannelse er 37 i Danmark hvorimod den kun er 25 i Sverige. Så der ligger også nogle, hvad indlejret nogle motiver og orienteringer i forhold til. Man har i Sverige et meget mere rummeligt arbejdsmarked. Det rummelige arbejdsmarked er på vej i Danmark, blandt andet gennem flexjob. Men i kraft af, at man har det her rummelige arbejdsmarked på Sverige, så har man også et stort forbrug af sygedagpenge. Altså, når man har mange på arbejdsmarkedet, der ikke er. Fuldt fungible, jamen så er de også oftere syge. Så derfor bruger man. Og endelig så har man i Sverige en meget, meget vidtgående afskedelsesbeskyttelse. Man kan ikke fyre ældre mere eller mindre. Man kan ikke komme af med dem. Man har mere eller mindre, hvad kan man sige, man har, man har privatiseret efterlønsordningen, fordi det arbejdsgiverne skal, hvis de fyrer en, en, en medarbejder, det er at give vedkommende en ordentlig pose penge, der, der virkelig batter, så man kan leve sundt og godt af det. Hvad hedder det? Og den her vidtgående afskedelsesbeskyttelse øh, kommer også til udtryk i den måde, om arbejdsgiverne oplever, om det er svært eller let at afskede i fastansatte medarbejdere. I Danmark der er det... Øh, øh, der, der, der ser jeg her, at 22,3% siger, at det er let, hvorimod det er kun er 2,3% i Sverige, der siger, at det er let. Hvorimod 5,3% siger, at det er meget svært, hvorimod det er 26% i Sverige, der siger, at det er svært. Så altså, man har en mere vidtgående afskedelsesbeskyttelse, der også gør at det er sværere at komme af med, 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 med ældre medarbejdere. Og når man, er, altså når, når man ikke kan komme af med dem, Jamen, det man jo så på en eller anden måde må sikre, det er, at de også er produktive, ikke? Altså, og derigennem, øh, og hvordan gør man den produktive løbende? Jamen, det er, at man enrollerer det med livslang læring, og derfor hvad hedder det bliver svenske lønmodtagere meget oftere enrolleret i livslang læring end, end, end danske lønmodtagere. Øh, og, øh, så, så på den måde, der har det her jo også nogle effekter øh, i forhold til, og lige vedligeholde øh, øh, arbejdsstyrkens kvalifikationer på, på et rimeligt niveau. Øh, Tilbagetrækningen i dan ja, altså, den, altså det man jo kan sige, det er jo måske, om den danske efterlønsordning også er en integreret del af den danske Flexibility-model, og når vi afvikler øh, efterlønsordningen, om vi så ikke også afvikler Flexicurity-modellen for de ældre øh, arbejde, øh, lønmodtagere. Hvad der også hører med måske, det er, at kvinders tilbagetrækningsmønstre er vigtige. Altså beskæftigelsesraten for de 55-64-årige kvinder er i Danmark 56,8, hvorimod den i Sverige er 70,3. Og jeg har faktisk lige siddet og lavet nogle beregninger, der viser, at hvis man hæved, hvis kvinder i Danmark i alderen 55 64 år, hvis deres erhvervsdeltagelse blev hævet til samme niveau som danske, som danske mænd, så ville den danske arbejdsstyrke totalt vokse med 1,5 procent. Så altså, der er virkelig meget at hente bare ved at hvad hedder det, øh, forsøge at få flere kvinder til at blive længere tid på arbejdsmarkedet. Det tredje, jeg vil snakke ultrakort om, det var den her workability-model og det, mange af de her ting har jeg jo været inde på. Det, der er vigtigt, ikke? Sundhed smider... Altså, man skal have en god funktionsevne. Det er ligesom... Øh, man skal have nogle faglige kvalifikationer. Man skal være motiv øh, motiveret til at være på arbejdsmarkedet. Og hvad hedder det? Og arbejdsforholdene skal være i orden. Det skaber en arbejdsevne. Arbejdsmarkedet skal reguleres på nogle hensigtsmæssige måder. Og arbejdsmiljøet og sundheden skal reguleres på nogle hensigtsmæssige måder, og det alt sammen det skal fungere i sammenhæng med familien. Altså det her med, at mange ældre, de synkroniserer deres tilbagetrækning, hvor kvinden følger manden ud af arbejdsmarkedet. Så familieforholdene, og især så noget med, altså det vi ser i mange andre europæiske lande, det er jo ældre kvinder forlader arbejdsmarkedet for at passe plejekrævende forældre, eller svigerforældre. Så må, så må de forlade da, Der har vi jo heldigvis i Danmark et rim indtil, indtil nu i hvert fald et rimligt øh, godt øh, hvad hedder det. Øh. Men det der altså er, er vigtigt her, det er at, at være øh, opmærksom på, at det er et meget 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 altså det er ikke bare de økonomiske incitamenter, der betinger om man forlader arbejdsmarkedet eller eller ej. Det er et meget meget kompleks Uh, sæt af faktorer, der betinger det her. Og det, man måske i virkeligheden kan sige, det er, at hvis man virkelig skal gøre noget ved den tidlige tilbagetrækningsalder, og få folk til at blive længere tid, så skal man starte allerede med valg af forældre, og man skal gøre det i børnehaven, ikke? Altså, hvor, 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 hvor det, hvor det, man skal sikre i børnehaven, det er, at børn de bliver socialiseret til at blive motiveret til at tage en uddannelse, fordi vi ved, uddannelse for folk til at blive længere tid på arbejdsmarkedet. Og det er også vigtigt at vælge de rette forældre, fordi det, som, det, som der er meget, der, der, der tyder på, det er, at det er farens økonomiske og kulturelle kapital, er en af de bedste prediktorer for den tidlige tilbagetrækning fra arbejdsmarkedet. Så altså tingene er komplekse, og spørgsmålet er, netop fordi, at der, det, det har sådan nogle lange historiske træk i sig, Altså om det er muligt, sådan lige med snuptagsløsninger og ændre øh, tilbagetrækningen radikalt, næppe, det er ikke set i nogen lande, at man har set sådan en meget, meget øh, radikal forandring i tilbagetrækningsmønstrene på ganske få år. Det er, det er et langt, sejt træk, man skal ud i, hvis man ønsker at fastholde. Ja. Tak.